Lige her under os, der er der cirka mellem 60 og 70 grader varmt vand, som man kan pumpe op af jorden og tilføre noget mere varme, for eksempel via noget biomasse i drivvarmeanlæg, og så kan man simpelthen bruge det i varmeforsyningen i hele Skive Kommune. Vi har regnet ud, at det er omkring 10.000 husstande, som vil få gavn af det her, plus selvfølgelig en masse virksomheder. Og hvis vi er rigtig heldige, og det er rigtig varmt det her vand, jamen så vil vi også kunne eksportere det ud af kommunen, så det er virkelig noget, der vil kunne flytte noget, og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at det her projekt bliver til noget, og at man stemmer til nogen til byrådet, som vil arbejde aktivt for det. Det her projekt, det vil betyde, at hver enkelt husstand og hver enkelt virksomhed vil kunne opleve, at energipriserne bliver lavere. Lige nu der er der ikke nogen afgift på geotermi i Danmark, og der er heller ikke udsigt til, at der kommer nogen afgift på. Det kan vi selvfølgelig ikke vide. Det vi ved, det er, at de fossile brændsler, altså kul, olie og gas, bliver dyrere og dyrere, og der bliver mindre og mindre af det, og vi skal importere mere og mere. Så det, jo mere energi vi kan producere i Danmark til en billig penge, jo bedre er det også på lang sigt for os alle sammen. Vi er sådan set klar til at gå i gang, og det vi også er blevet enige om, det er, at vi starter processen omvendt. Det vil sige, at vi laver transmissionsnet, og vi laver drivvarmeanlæg også herude i Røding, området i Vestsalling. Og så sideløbende det, så forsøger vi alt, hvad vi kan på at få det sidste på plads i forhold til forsikring. Og det skal nok falde på plads. Vi arbejder med staten, vi arbejder med, hvor meget kommunen kan gøre, og vi arbejder med at få private ind osv., så det skal vi nok få på plads. Og det skal vi selvfølgelig, fordi at vi står oven på guld.